Jeg er så arig lige nu. Det er din skyld, at det hele er ødelagt, fordi du altid skal græde. Din lille julesvans. Du græder hele tiden. Det er din skyld, det hele er ødelagt. Det er din skyld, at julefar er blevet besat og dør. Jeg ved godt, jeg kan godt mærke, hvad der foregår lige nu. Du går igennem en masse stadier og følelser. Og det er bare fordi, at du er rigtig misundelig over, at jeg for eksempel har kontakt med mine følelser, at jeg sådan kan mærke mig selv. Fordi jeg gik til psykolog dengang i Nordpolen, hvor du bare valgte ikke at sige ja tak til det her kvarlige. Og så er du også lidt misundelig, fordi at min juleferie, den er længere end din. Aha, I know. Jeg har set din. Hvad? Nej. Min juleferie, min juleferie er kæmpe. Min juleferie er kæmpe stor. Din juleferie, den er lille og smager dårligt, ligesom julefars. Sådan en rigtig lille rosin. Du må aldrig smage min juleferie. Aldrig. Hele er det kun julefar, du. Du har smagt min juleferie, da du sov. Så stak jeg min juleferie ned i munden på dig. Hvorfor har du ikke sagt det? Hvorfor har du ikke sagt det til mig? Jeg har bare ikke haft lyst. Men min juleferie er kæmpe i forhold til din. Stop, stop, drenge. I skal hellere holde sammen. I skal stole på hinanden, i stedet for at mobbe hinanden. Så stop det mobberi, og sammen kan det ske, at I redder julefar og redder julen sammen. Hvor du så dejlig fisselon? Jeg elsker dig fisselon, lige så meget som julefar. Men er det rigtigt, det fisselon siger, at vi skal hjælpe hinanden? I stedet for at være uvenner? Ja. Aldrig mere uvenner, vel? Det er som om, at min krop den rystler. Vi forbinder os. Jeg kan se tingene, der sker foran, der sker. Vi er et. Vi er et. Okay. Skal vi ikke altid være søde ved hinanden? Jo. Har aldrig drillet hinanden med julefjern igen? Nej, aldrig nævne ens julefjern. Måske skal vi redde julen og julefar. Det kunne være, at vi skulle stå sammen og gøre det. Vi står sammen. Ja. I har fanget det, drenge.